Hej og velkommen til den her guide om hvordan man bestiller food trucks og andre street food oplevelser på Noento. Jeg kommer til trin for trin at tage dig igennem hele bookingoplevelsen, så du nemt og hurtigt kan få bestilt en madoplevelse til dit næste event. Først så besøger du noento.dk, og her finder du så en søgebar med 3 inputfelter. Hvor, hvornår og hvor mange. Så indtaster du de oplysninger og klikker på søg, og så ser du de tilgængelige leverandører i dit område for den valgte dato. Når søgeresultaterne vises, så kan du filtrere dem efter madtype. Heroppe i toppen, der kan du f.eks. vælge pølsevogn, burger eller pizza, for at finde præcis det du leder efter. Finder du flere madoplevelser du er interesseret i, så kan du tilføje dem som favoritter ved at klikke på hjertet. Når du så er logget ind, så kan du genfinde alle dine favoritter på tværs af dine devices. Når du har valgt den madoplevelse du vil bestille, så vil du blive præsenteret for forskellige valgmuligheder, der er specifikke for lige netop den madoplevelse. Jeg tager dig lige igennem de mest normale valgmuligheder du kan støde på Noento. Her skal jeg for eksempel tage stilling til madmængde. Jeg kan vælge mellem fastlagt mængde, som inkluderer 1 servering per kuvert, eller jeg kan vælge all you can eat, hvor mine gæster altså kan spise alt det de har lyst til. Nogle leverandører giver mulighed for at vælge nogle varianter til menuen. For eksempel her kan jeg vælge Classic Cheeseburger, Bacon Cheeseburger eller Chipotle Chicken Burger. Du kan også tilføje tilkøb, som i det her tilfælde er pomfritter, men andre leverandører kan også have for eksempel nogle forretter eller desserter. Hvis du har børn med til dit event, kan du ofte angive, hvor mange der er tale om, og så kan du få fratrukket eventuelle børnerabatter fra den endelige pris. Andre leverandører tilbyder, at du kan tilkøbe en børnemenu, i stedet for at børnene skal have det samme som de voksne. De fleste leverandører tilbyder som standard en servering på 2 timer, men mange leverandører tilbyder også, at du kan tilkøbe flere timer, hvis det er det du har lyst til. Langt de fleste leverandører kan også tilpasse sig forskellige allergener og diæter. Dem skriver du bare hernede i en kommentar til din bestilling, og så skal de nok tage sig af de specifikke behov. Og hvis du har andre kommentarer til bestillingen, så er det også her, du skriver dem. Når du er klar, så klikker du på Gå til bestilling. Så vælger du det tidspunkt, hvor serveringen skal starte, og tjek gerne, at den rigtige dato er valgt, særligt hvis det er servering om natten. Så vælger du eventtype og skriver lidt om dit event, så kan leverandøren forberede sig bedst muligt til jeres arrangement. Tjek så, at postnummer og by er korrekt, og indtast derefter vejnavn og husnummer, og så kan du også angive eventuelle leveringsinstrukser til leverandøren. Så udfylder du dit navn, e-mail og telefonnummer. Ordrebekræftelsen ryger til din e-mail sammen med de resterende oplysninger, der vil komme løbende, og telefonnummeret er for at logge ind, og hvis leverandøren skulle have brug for at få fat på dig. Inden du fortsætter til betaling, så kan du her se, hvis der er nogle særlige instrukser fra leverandøren. Det kan fx være strømkrav til foodtrucken. Så klikker vi fortsæt til betaling, og så tjekker vi, at de oplysninger, der er indtastet, er korrekte. Nu kan du så vælge, om du betaler som privat eller firma. Her udfylder vi så faktureringsadressen, og hvis du som virksomhed indtaster dit CVR-nummer, så vil adressen automatisk blive indhentet. Som privatperson kan du betale med Visa eller Mastercard, og er du en virksomhed, har du også mulighed for bankoverførsel eller betaling med EAN. Når alle oplysningerne er indtastet, så klikker du afgiv ordre nu, og så sendes din ordre til leverandøren, som normalt bekræfter inden for 24 timer. Så nu er det bare at begynde at glæde sig til den fantastiske madoplevelse, der er i vente.